Wellmore er inspiration til badeværelset. Vi har Danmarks største udvalg i luksus-spabade, brusedampkabiner og udendørs spabade. Wellmore har altid mindst 30 spabade, 30 brusedampkabiner og 10 udendørs spabade i udstillingen. Vi har også saunaer, udebrusere og meget mere til badeværelset. Samt klinker, skifer og trægulve til hele huset. Tag badetøjet med, så er I altid velkommen til at prøve vores produkter. Wellmore importerer selv direkte fra fabrik. Det sikrer jer topkvalitet til gode priser. God service før, under og efter købet er en selvfølge hos Wellmore. Vores personale er specialuddannet, så vi ved, hvad vi taler om, og kan rådgive jer til den bedste løsning i badeværelset, hvad enten det er renovering eller nybygning. Velkommen hos Wellmores kæmpe udstilling med alt til badeværelset. Se vores forhandlerliste her på hjemmesiden.